Du er mange sønner. Er du i tvivl, om du kommer i himlen? Fat mod i Guds sønner. For Gud og jeg har lavet en aftale, som skal sikre jer sønnernes forladelse. Drag i hellig krig for at redde kristendommen og jeres brødre, der i dette øjeblik bliver undertrykt af de vantro muslimer. Drag til det hellige land sammen, og I skal ej frygte, jeres sønner vil blive forladt. Er krig ikke farligt? Om jeres liv på denne jord kommer i fare, bør ikke være jeres bekymring. Tænk på det, der kommer. Tænk på det næste. Tænk på det evige liv. Tænk på alle jeres bekymringer, forsvundet i al evighed. Dette er ingen realitet for jer. I har mildest talt ingen chance for at komme i himlen, med mindre I tager til det hellige land og kæmper for den kristne tro. Men hvorfor skulle vi adle ønske at dø i en kamp for vores tro? Vi lever jo et herligt liv. Gud har heldigvis givet jer en anden mulighed. I kan blot købe et fint kors som dette og sende jeres mænd i krig. På den måde vil Gud acceptere jeres deltagelse i den hellige krig. Sæt mig afsted. Jeg tager 2 kors. Og sådan drog tusinder af tusinder kristne, som ikke havde råd til at købe kors i hellig krig, for at kæmpe for kristendommen og for deres sønners forladelse. Så hvis du, ligesom alle disse heldemodige og tapre kristne, vil drage i krig, kan jeg garantere dig for, at alle dine sønner vil blive fjernet med det vunds. Det kræver blot at kæmpe for kristendommen. Så gør det nu, inden det er for sent.